Guys er YouTube. Og sidste gang, der failede vi lidt, fordi vi kun kan uploade 1 gigabyte. Ja, det har jeg helt glemt. Sean har ikke den bedste telefon af alle. Fuck, jeg pickaxe. Jeg troede ikke, at min økse var død. Jeg skal nok gøre det lidt nemmere for jer at se med min, ved at kun at bruge pegefinger. Når I, det er første video, så tror jeg sikkert, det der er et lille rottehus. Men det er det bare slet ikke. Det er totalt lort. Prøv at se, det er jo kun det her, vi bor i. Dammit, jeg vidste, vi skulle lave noget større. What? Ja, så har vi en lille mine her. What fuck? Nå ja, det er bare vores lille normale mine. Ja, vi bliver nødt til at bo i et lille bitte rum. What fuck? Undskyld, jeg bander, men hvad satan er sket? Din awesome guys bolig. Jeg hedder jeg. Og Bakas bolig. Det er mig. Det er designet lige i din stil. Yeah. Men bærbar. Ej, og en seng og kiste. Og et lager. Jeg ved, om der ligger noget i dem. Snebolde. Fuck, det var den kiste. Okay, jeg ved ikke, det her, det her. Han er lidt snedere. Vi har bygget det her selv. Fuck, hvor er det awesome. Den awesome gørsbolig. Der er ligefrem lavet pil til min. Dejligt. Det er der ikke med min. Der er spisebord. Hvordan fanden skal jeg lige åbne den der kiste? Det er lidt underligt. What the fuck? Hvad er det for noget, der er ovenover? Trappe. Og vi filmer max 5 minutter. 5 minutter, ja. Den her video skal vi prøve at runde på præcis 5 minutter. Ja. Yeah. Sidste gang, der prøvede vi at runde på præcis 10 minutter. Det lykkedes, men så fandt vi ud af det der med gigabyte. I hate it. You hate it. Jeg kunne lige så godt lige lave 2. Åbenbart kunne du. Jeg er magisk. Og jeg ved nemlig godt, hvordan man laver sådan noget her. Du ved godt, der kan spawn monster derinde. Nej, der kan jeg ikke mere. Ej, hvor er det fedt med et dejligt nyt hjem. Ej, jeg har en lille sofa-ting her. Hvis vi lige hurtigt kan flytte dit knæ lidt. Sådan. Hvor er det dejligt med et dejligt bøde. Og til jer, der har set videoerne før, hvor vi vidste, vi havde det her. Så er det fordi, vi selv har bygget det. For det meste mig. Det er mig, der bliver. Der er gået 10 minutter. Så snart skal vi til at runde af. Jeg tror, hvis lige jeg prøver med kryds. Split control, jeg tror det er. Yep. Det er ikke det samme, som når det er på computer. Computer er det nemmere. Sean, hvad synes du er nemmest? Computer eller iPad? Helt klart computer. Jeg kan finde ud af at lave parkour. Jeg er faktisk ret god til det. Jeg er lort til det. Men jeg er god til at springe ting i luften. Jeg er lidt bedre.
Han er også bedre end Marjorie. Okay, vi slutter af nu. Farvel. Farvel. Okay, vi rundt så ikke 5 minutter, men Moin. er det ikke fint nok? Moin. Farvel.